Det kan jeg så. Hej. Jeg er professionel pianist. Min bedstefar var den selveste Beethoven. Det er lidt længere ud i familien. Men jeg vil spille noget for jer i dag. Nogle meget svære stykker. Pis. Det er ikke så kendt, hverken i Danmark eller nogen andre steder. En meget svær sang, den hedder Daily and He Will Go. De varmer op. Tag en anden. Tag en anden. Tag en, som der hedder Falde Branca med øl i. Den lyder sådan her.